Halløj og velkommen her til første episode på Rynkebo-serveren. Som I kan se her i baggrunden, jamen, så har jeg fået bygget et fantastisk jordhus. Og det er første dag på serveren. Vi lige startede. Og hvad med, vi lige tager et tilbageblik og kigger på, hvordan opstarten gik. Se med her. Hej. Alle sammen, velkommen til Rynkebo-serveren. Yeah. Hey. Au, min hofte. Au. Geekscraft. Ja. Så vi er nogle gutter her, der har startet en ny server. Gamle gutter, ja. Den hedder Rynkebo-serveren. Vi er alle sammen over 30. Det er et krav for at komme ind på serveren. Så hvis I er velkommen til at ansøge, men I skal være minimum 30, og I skal optage til YouTube. Ja, og så begyndte det at regne. Så. Fantastisk start. Det er også der her, vi har lavet nogle små ændringer. Så vi ser, hvis man holder tab nede, så kan man se et nummer. Hold op. Et nummer efter navn. Det er simpelthen en death counter, hvor mange gange vi er døde. Der er ikke nogen, der er døde endnu, fordi vi lige startede. Så har vi en redstone tingeling hernede i spawn, der gør, at når en sover, så sover vi alle sammen. Så bliver det til dag. Vi ikke alle sammen skal sove. Og så har vi en ting slået til, så når man slår hinanden ihjel, så er der en chance for at få den person, man slår ihjels hoved, som man så kan bruge som pynteblok eller et andet. Så det er, hvad vi har. Mm-hmm. Så skal vi sådan set bare i gang her. Nu blev det jo... Det er jo ikke nat. Men... Præsentation måske. Ja, okay. jeg kan lige gennemgå det hurtigt her. Vi har Old Pixel herovre, eller Martin. Halløj. Så har vi Kralle. Eller... Yep. Ja. Så har vi farmand, der spiller Minecraft. Hey. Så har vi AP, eller A. Poulsen. Halløjsa. Slice.dk. Så det er os, der er her. Indtil videre. Hvor mange... Martin, du laver ikke videoer til YouTube rigtig, gør du? Nej, det kan være, at jeg starter igen. Ja, det kan være, at du starter igen. Okay. Ja. Men de andre her har YouTube-kanaler, og der vil være link i beskrivelsen til os alle sammen. Så der kan I kigge de andres kanaler, det skal I helt sikkert gøre. Hmm. Så... kan vi lave vores egen lille base. Så Krille, du starter lige der. Yep, jeg har svært. Sådan der. Så. Jeg synes, det er blevet svært, det der mob siden 1,9. Det er det også. Er det. Wow. Ja. Jeg kigger lige death counteren. Er der nogen... Er der nogen, der døde? Nej. Ikke nu. Vi kan tage alfabetisk her. AP, kan der starte? Ja, undskyld. Jeg var lige i gang med at bygge lidt udstyr her. Men jeg er forholdsvis ny YouTuber, har kanalen A. Poulsen kørende, og der er ingen tvivl om, at jeg har glædet mig rigtig meget til starten her, og jeg ser super meget frem til, ikke mindst at lære jer bedre at kende, men også selvfølgelig få produceret nogle forhåbentligvis rigtig gode og ikke mindst sjove videoer. Mhm. Og du er forældre, vi er alle sammen forældre her. Ja, for søren da. Far til tre piger. Ja, det er vi. Så gik... Okay, du gik lige robot mod der. Far til tre piger, yes. Og det har jeg stillet dig godt. Ja, det var sådan set det, tror jeg, i første omgang. Ja. Nu skal okay. Jeg kommer ned. Der er spiders. Ja, nemlig, og jeg har brugt den. Og jeg har kun 4 liv tilbage, så det er godt ske, at jeg får den første død. Yes. Men der er også... der er to på mig her. Jeg har lagt noget mad i kisten. Så der skulle gerne være lidt til at være, som vi kan starte med at bruge. Dejligt. Okay. Der var lige zombiefest heroppe ved kisten. Nej! Jeg skal nok levere tilbage. Okay, første death. Yes! Ja, vi har to. Der er to spider herovre ved... Jeg kommer og hjælper. Jeg tror egentlig, jeg skal investere i et svær her. En eller anden har en mobil. Der er en skelet, der han løb væk. Løb væk? Nej, okay, de skyder lidt hårdt. Ja, skelet, jamen, det er ikke det lige klar til jeg endnu. Jeg tror, skulle man lave et skjold måske? Der var flere. Ej. Skjold vil være... Der er et slag, så. Der er meget jern herhenne, nemlig. Jamen, vi skal bare have to, så vi kan lave en seng, og så få alt det her vejr væk, jo. Ja. Det kunne være dejligt. Ja. Bare op og vi skal bare lave vi skal lave en shear. Der er hex og der er creeper og der er alt muligt herover. En heftig start. Sådan der. Jamen sådan er det altid. Ja, men så det er dejligt. Vi er gamle.
Altså, hvor lang tid I andre har spillet Minecraft? Så må er det vi i gang. Sådan noget her. Så er vi i gang. 6 år. Ja. Du har spillet Minecraft i 6 år. Vores tid. Yeah. Sådan. Sådan. Oh, det var godt svært. Det kom der. Det kom der, ja. Det virker. Nej. Så er der bare lige creepers derovre bagved. Ja. 8, 9, 10, 11 stykker og en spider og en... Ja, dem tager I. Vi går bare lige rundt. Ja, bliv på der skelet bag under træet. Jeg gemmer mig ned i det her hul. Der er skelet ned her. Okay, det gik så godt for mit hold, som jeg havde regnet med her. Der er jo et stort hul. Ja, sikkert. I skal ikke regne med mig. Hvorfor har du stress for jer, Martin? Fordi jeg har været død, og så mistet alle mit... Alle dine fat loot. Ja, men jeg henter sten nu, så nu skal jeg nok... Okay. Der er masser af gratis blokker dernede. Ja, det er bare at samle op, det. Sådan der. Hovedkop! Jeg tror lige, jeg venter. Nej, der er en mere derovre. Hold da op, der er mange creepers her. Hvem mangler stensvær? Jamen, jeg mangler alt. Alles. Alles, du sammen. Det var en hård nat. Jamen, jeg laver lige et par stykker her, så. Ja, cool. Great. Fedt. Sådan der. Så er der noget i kisten i hvert fald. Åh, hvor er det fedt, man. Ja. Okay, hvem fælder træer uden at tage alle blokkene? Ja, det er fy. Ja, det duer ikke. Vi har sådan nogle... Så slår min OCD ind. Så prøver jeg. Fikt fra serveren. Nå, men hvis du har været til at præsentere sig selv. Åh, det var det næste AP efter, så kommer Kralle. Åh, det var mig så. hvad var det, vi skulle sige, hvad vi lavede på YouTube? Jamen, jeg... Hvor mange par du har? Jeg har 2 piger. En på 13 og en på 10. Okay. Og vi har en lille YouTube-kanal, der hedder 3x rød. Fordi vi alle sammen har været rødhåret. men det giver sig selv så, ikke? Altså, og vi, vi spiller spil sammen primært. Så spiller vi Minecraft. Vi har lige... eller jeg har lige købt en ny server, som jeg er ved at gøre klar til, at vi skal begynde at optage på den. Hvor vi spiller Minecraft med modpacken, der hedder Resonate Rise, hvor vi kan lave en masse sjove ting. Og så ellers så med den ældste, der har lavet også nogle videoer, hvor vi tester billige spil på Steam. Okay. Bare lige for at prøve det. Og så den yngste, der spiller vi også, der spiller jeg Stardew Valley med hende. Okay. Det er et meget hyggeligt lille socialt spil. Bortset fra, at man spiller alene, indtil videre. Der kommer vist multiplayer. Jamen, det er nemlig det. Der skulle gerne komme multiplayer på et eller andet tidspunkt, men jeg ved ikke, hvornår. Men der er kun én mand, der udvikler på det. Ja. Hvad siger du? Der er kun én mand, der udvikler på det, så det går lidt langt. Det er jo det. Men han er, altså, jeg vil sige, at han har gjort det godt. Jeg har spillet meget... hvad hedder det? Harvest Moon. Teenager. Så det er bare ren nostalgi for mig at spille, sidde og spille det. Så ja, det var det. Okay. Jeg har, lad mig se, hvad har vi næste AP. Så må det være Sørens tur nu. Ja, selvom det starter med F. Ja. Jamen, jeg havde kanalen Farman spiller Minecraft før, som så er blevet ændret til Farman SMC. Og jeg har faktisk kun min singleplayer på kanalen. Som jeg har lige lavet en world tour over, hvad jeg havde lavet de første 26 afsnit. Så man kan lige se lidt af, hvad jeg nåede at lave. Men nu kommer al min tid nok til at gå herinde, fordi det er spændende. Mm. Og antal børn og ting og sager. Jeg har 4 drenge på 20, 18, 10 og 8. 20, 18, 10 og 8. Hold da op. Så jeg tror, jeg har en fordel, hvis det er, som vi skal spille familie i USA eller et eller andet. Ah, ja. Okay. Så, ja. Hvor længe har du lavet Minecraft? Jamen, cirka et år. Har du lavet en video et år? Nej. Jeg lavede min Farman spiller Minecraft-kanal fars dag sidste år. Okay. Bare for, at det skulle være lidt specielt. Mhm. Men, så det er ikke helt et år endnu. Undskyld. Okay, så skal vi have Old Pixel. Ja. Som også hedder Martin in real life. Laver ikke ret meget YouTube. Jeg har haft min kanal et stykke tid, men var egentlig ikke tilfreds med
med det, jeg spytter ud, så jeg har egentlig holdt en lang pause. Men det kan da være, at jeg kommer i gang igen efter det her. Har to børn, en dreng og en pige, på henholdsvis 7 og 4. Og så har jeg spillet Minecraft on and off lige siden det kom faktisk. Jeg tror faktisk, det var mig, der introducerede Alex til det i sin tid. Det var det helt sikkert, ja. Jeg har sådan spillet lidt en gang imellem med min knægt, som selvfølgelig er bit af det. Okay. Så ja. Så det er spændende det her. Spændende projekt. Yeah. Hvis jeg kan holde mig vågen mere end 20 minutter ad gangen, må vi se. Nå, hvad mangler vi så? Så mangler vi... så er der kun mig, så hvad? Det må der være. Jeg hedder Slice, eller Alex. Det kommer lidt an på, hvad man kalder mig, om det er ligegyldigt. Jeg har lavet YouTube i 5 år. Jeg har spillet i 6 år, og Martin er introduceret spil til mig, lige da det kom frem. Jeg var ude at besøge ham, tog jeg hans computer og spillede 8 timer, så tog jeg hjem og købte det. Så jeg skal bare lige hjem, sagde jeg. Nej, kun hjem, jeg var også spille. Og så har jeg spillet lige siden og lavet videoer i 5 år cirka. Jeg lavede videoer på engelsk de første 3 år, og så skiftede jeg til dansk for snart 2 år siden. Og det går rigtig godt. Så det er det, jeg har en datter på 10, der hedder Bella. Vi laver videoer sammen nogle gange og streamer. Yes. Så det er det. Yeah. Ja, og min kanal hedder Slice.dk. Men der vil vi putte link til alting i videobeskrivelsen på de her videoer her. Så der kan I bare gå ned og finde os og kigge i de andres kanaler. Ja. Og så er vi i hvert fald i gang her. Som I kan se, så har jeg fået bygget mit første lille starterhus herinde. Fantastisk god stil med en jordhytte. Hvad siger I så? Den har alt, hvad man har brug for, når man netop er startet. Oven, crafting table, kiste og selvfølgelig en seng. Lige uden for døren, så jeg garanteret kommer til at ødelægge det hele tiden. Der ligger min hvedemark. Der er allerede noget her, der er klar til at blive høstet. Og til højre for, jamen, der er jeg så småt begyndt at mine lidt dernede af for at finde lidt mineraler, så vi kan komme lidt videre. Men min første mission her, det må være at få fat i nogle får. Vi kan se, der står et deroppe på bakken. Det kunne jo være rart, at vi ligesom kunne få startet lidt produktion, om ikke for uld, så i hvert fald for at få lidt at spise. Men jeg tænker, at jeg simpelthen laver en lille indhegning af jord, bliver det i dagens anledning. Og så simpelthen lukker dem ned her i et hul. Faktisk tror jeg, det ville være endnu bedre, hvis jeg kunne sætte lidt omkring. Måske lidt her. Også lige få lavet lidt hegn. Og måske lige overkant. Sådan der. Hvor meget må vi skal bruge? Men ikke at 18 stykker, det er okay. Haps til en start. Lad os lige se herude. Jeg tænker, at jeg laver en klassisk nedsænkning. Så de små bæster ikke kan komme op. Det skal nok virke. Sådan der. Så begynder det selvfølgelig at regne, men det skal da ikke ødelægge det. Håber bare, at jeg kan få fat i det lille får deroppe igen. Men lad os da lige få høstet her. Okay, det var heroppe på bakken, jeg synes, jeg så et lille får. Lad os se, hvad stadig er der. Jeg synes, der jeg kan høre et eller andet med her. Der. Sådan. 2 stykker. God start. I kommer med mig. Ja.
Så kom her. Kom så. Vi skal bare lige herned. Hov, du. Prøv at se her. Lækkert. Kig her. Sådan der. Så starter vi med dig. Ja, kom så herned. Sådan der. Tak for det. Og hvad så med dig? Kan du se her? Kom så. Sådan der. Dejligt. Så skal jeg lige låne lidt uld. Så skal I bare se her. Så går vi lige tilbage til crafting table, og så laver vi lidt guldtæppe. Guldtæppe kan du putte på her. Og det vil sige, at jeg som spiller let kan hoppe ind og ud. Og dig skal vi ikke have. Læg med dig. Sådan. Så kan vi jo få fårene til at formere sig lidt. Den klarer vi lige der. Sådan. Jamen, så tror jeg lige, at jeg vil tage en session nede i minen. Og så vender jeg lige straks tilbage. Så er jeg tilbage igen her, efter en god tur nede i minen. Jeg kan lige vise jer, hvad jeg har fået bygget. Det er sådan set bare en lang trappe hernedad. Og så ellers så kommer vi helt ned til, jeg tror jeg sluttede på Y12. Eller deromkring. Ja, det ser jo sådan set meget fornuftigt ud. Så kan jeg begynde at, ned til 9 kan jeg se, så kan jeg begynde at græne ud herfra. Men ellers så er det jo der med at få de mest basale ting på plads. Som I så før her, jamen så har jeg gang i en hvedefarm lige ude foran døren. Og her om hjørnet, der er der kommet i gang i fåreproduktionen. De bor her. Jeg har fodret dem et par gange. Og så skal I bare se her. Farmanden, han hjalp mig i gang med køerne. Han havde fundet nogle køer. Så nu er de dejligt indhegnet her. Og så kan jeg ellers begynde også at fodre lidt på dem. Yes, men så er jeg jo sådan set kommet rigtig godt i gang. Det har været en god start her på Rynkebo-serveren, synes jeg selv. Der er blevet etableret de første helt basale ting, som lidt madproduktion, får og endda nogle køer herovre. Minen, den begynder også at tage form, og jeg vil i næste afsnit begynde at kigge på storage-rum. Men det var alt for denne gang. Du skal have mange tak, fordi du kiggede med. Og husk, hvis du kunne lide, hvad du så, jamen så smid et like. Og hvis det var helt fantastisk, jamen så subscribe endelig. Det var alt for episode 1 fra Rynkebo. Vi ses igen næste gang. Tak for denne gang.